Halløj, og velkommen til. Altså, man kommer en ny Wild Week, og det er en mystisk Wild Week, men det er bedre end at der er Spider-Man overalt, sådan der third party en masse. Den gang, der handler det simpelthen om kyllinger, hvilket det er lidt spændende. Så jeg har ikke spillet endnu, men sådan som jeg har forstået det, så er der flere kyllinger, de kan spawne med loot, ligesom de der kraver, de gør, så kan de lyse en farve, og så kan man skyde dem og få et våben af dem. Og så er der også nogle kyllinger, der hvis der begynder at angribe tilbage, så hvis man skyder på dem, så får de bare løber, så kan man faktisk dø til en kylling. Hvilket det kan der et eller andet, I guess. Og så er de vaulted, eller ja, lidt, jeg kan godt kalde det, de har det. Men så de fjernede alle andre dyr, udover kraver, tror jeg, sådan i mellemtiden. Så ja, spændende, I guess. Og så er der sådan en hel masse challenges med kyllinger, som jeg er ligeglad med, for man får intet XP ved at klare dem. Og jeg har også, altså, jeg er 200, jeg behøver ikke mere. Så ja, Arno, lad os bare komme i gang. Man slår på en kylling, at de også slår igen nu. Så man kan faktisk dø til en kylling. Det ved jeg ikke, om det er en god ting. Skal vi sige, det er ikke rigtig godt, at Xiaomi ikke spiller Fortnite. Ja. Jo. Jeg vil sige, alt under kontrol. Så skal vi ind. Vi skal finde nogle kuglinger. Nå ja, men der får jeg sikkert også gule SMG alligevel, måske på et tidspunkt. Kylling loot only. Ja, det kommer an på, hvor common de er, tænker jeg. Fordi jeg magter ikke det, at man skal bruge en evighed for at finde loot, og så dø i første fight igen. Som med Claus. Men der er en lille kylling her. Der er også en normal kylling. Nej, det er bare normal kylling. Kom, jeg, lige ser, jamen, jeg skal se, om den angriber. Bliver den sur nu? Hvor meget skader den? Au, en, okay. Wait. Jo, den er sød jo. Se, så står man bare og hakker i mig. Man skader en. Gav der mange kyllinger. What? Den gav mig kun sådan 15 i skade, og så blev den bange, eller hvad? Åh, jeg fik chok. Det er selvfølgelig den her kylling. Hvad giver den? Ja, SMG, okay. Åh oh, nej, det er dårligt tegn, den første giver SMG. Ah. Kan du synes, vi tager med? Ja, ja. Triple kyllinger, hvor man kom. Hak, hak, hak. Jeg bare nævede alligevel. Oh, cracked. Oh. Wild chicken. Okay. Oh. Nu er de ikke sur på mig. Oh nej. Jeg tror lige, jeg skulle til at finde. Ej, der er folk. Der må hellere tage mig. Det er rigtig dårlig timing. Er det en AI? Det er et rigtig godt tidspunkt, at det er en AI, der kommer. Åh, oh, gud. Det var lige ved at være... Ja, det er det, man bliver lidt bange. Det var en kyllingmand i boksen, der ja, spiste. Men den... Nej, den gør mig ikke noget. Jeg tror kun, det er super dig, måske. De kommer nok også til at blive tændt i længden, men jeg tror ikke, det bliver lidt så tændt, som at der er Spider-Man i vandkist. Laser den ene. Tag stadig væk. Ja, de kører bare. Nu bliver de væk, så er i huset. De skal ikke tage deres fucking bil og stikke af. Okay. Ja, det bliver. Han er på huset. Nej. Det var bare bedre at spille, Sejleren. Sådan er det bare nogle gange. Vi kaste. Ja, jeg kaster ikke så langt. Men vi rammer ham, ikke? Og jeg rammer dig nu. Bare blive ved med flak. Jeg rammer tæt fra. Cracker den ene. Ja, er den ved på den ene. Det ene er et liv. Cracker. Lukker bag os. Åbner vorten. Yes, yes. Der står holdet ude, den er fed. Yep. Jamen jeg tænkte... Bare sætte sådan, så han ikke kommer til kortet. Ja, præcis. På 5 minutter. Ikke på 5 minutter. Næsten. Jeg plejer det rigtig dårligt med at blive siddende i en vault, men lige nu har jeg faktisk rigtig godt. Ja, det er også. Fordi dem der har man blevet døde for så mange gange. Yep. Så går vi op. Jeg går op. Skikke. Jeg har brugt den. Står jeg nok på bakken? Oh. Appa! Sejlert, altså der er to wall her. Ej, altså. Det er mere gen, det vi er lige at gå. Jamen, det er det faktisk. Oh, her er et liv, nice. Ham den anden var også et liv, altså. Og grov. Han har to fuses. Åh, ja. Ja, okay, så er det en god, det er en af dem. Wait, hvorfor er det... Okay. Wait. Inflation up.
Er der ekstra en over os, eller er det ham der? Det var ham. Nej, det var ham der, der var henne. Ej! Hvor fanden er han inde? Nej, alle her. Hvor fanden gør min single kunst inden der? Altså, hvorfor gør min sigtekorn sådan? Det kan ikke lide. Nej, var det ikke lige en dør, du åbnede der? Nej, men det er fordi, du kommer ind i vinter. Okay. Det er pisse scary, når den gør sådan noget. Ja, det er det. Det er sgu lidt paranormalagtigt noget, det der. Oh. What? Okay, det er Spider-Man. Ej, stopper det altså. Ej, det er voldsomt lige nu. Fuck, jeg sidder ind. Okay, what? Han havde 14 kills, men altså, what? Ja, det er godt nok ikke mange af de der farvede, lysende kyllinger, der man har set. Kan vi stadig kun se en? Ja. Ej, det er lidt skuffende. Men det var teknikken en lille SMG. Ja, ja. Men det var altså... Jeg havde håbet på lidt flere af dem. Nå, cooling, cooling, cooling. Hvor er der coolinger? Guldkylling. Vi får sikkert en Ranger Rifle. Åh, kan man det? Ja, ja. Hæftig og shiny. Det er worth. Oh my. Så godt, jeg skød altså, den der. Det er 2 ud af 2, hvor vi har fået SMG nu. Ja, så kan måske godt være, at det er godt, at de ikke er så common. Men, Jeg begynder at blive bekymret. Men ellers kunne de bare gøre det, at de... Altså, de behøver ikke kun lyse lille og guld. De kunne også godt lyse blå og grøn, uden det ville gøre noget. Bare for, altså, som de er der. Ja. Ja. Ved at læse en anden... Altså, det her er forfærdeligt. Jeg tror ikke, hvad de synes med den her. Altså, hvor... Jeg ved godt, det er... Jeg har en spørgmand. Jeg spørger med den her. Aha, så. Prøv lige en... Ikke rammer. Der får det for alkohol, jeg synes. Jeg lander ovenpå. Jamen, selvfølgelig, det er sikkert. Der kommer en mig. En hvad? Den er hans mail. Kan du komme ind i zone? Jeg tager fejl, jeg rammer ingenting. Nej. Nu stopper det. Mit armor wall, den pleaser ikke igen. Nok den ene. Jeg er et liv. Er den ene nok? Holy fucking... Okay. Og det er det, der går nok... Ja, ikke andet, nej. Men han er blevet bristet, eller hvad den er nu? Jeg har ingen idé, hvad der foregår mere, altså... Jeg fik en ghost. Det er jo ikke så dumt. Bare sådan en person. Personen, der kommer med en bil. Han er cracked. Så jeg gør, det sker. Oh. Hvad fanden sker der? Jeg ved ikke. Jamen, det er også folk her. Selvfølgelig er der folk her også. Det var ham, der jeg knockede før. Nå. En på samme hånd. En tæt ud. To knocked. Altså, hvad er det, der sker? Jeg ved det ikke. Kommer der i zonen her. Jeg er død. Jeg overlevede. Det gør jeg ikke. Ja, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er ikke liv. Hvad fanden? Jamen, jeg tæller måske. Nej, så ikke ved skud i noget. Hvad fanden laver folk? Der er også en her nu. Jeg ved ikke, hvad jeg kan simpelthen ikke se, hvad... Altså, det... Jeg har aldrig haft så... Shit. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Jamen altså, bro... Jeg må løs. Jamen det er det også. Nu er der også en der? Ja. Jeg tror, han overlod i zonen nu, fordi... Jamen altså, fucking, jeg har ikke skudt nogen af mine våben tilbage. Og så var det ligesom om, folk var på hold med hinanden, og så var de ikke på hold med hinanden, og så nærmest i samme bokse alligevel, og der var hele tiden... Ja. Hello. Ej, jeg kan forholde mig. Jeg kunne ikke skyde. Ej, så dør jeg til en eller anden token, så altså, du har siddet i muskelgamet, ven, altså. Jamen, det er holy fucking shit. Det er faktisk en mand med meget lange arme, der søger det. Har du nogensinde tænkt over det? Gør du det? Ja, sådan meget opfra. Altså, så det her, det er hovedet, og så din arm, og så korter hans krop bare i her. Han har meget små ben. Ja, lidt måske. Ja. Ja. Nej, men jeg har ikke lige tænkt over det før. Kom, lå lige mærke til det. Det er meget vigtigt. Ej, det kører ikke helt smooth lige nu. Ej, nej. 16 bliver så fået det. 2 gange 16. Det er fordi, jeg bliver beamet så meget. Åh, det var måske ikke Mr. Way det her. Han er nok selv. Jeg er nok. Ja, han er nok selv, man klinger.
Det er jeg prøvede at hoppe ind i hovedet for mig og skyde ham med en harpun, men så var det to. Hvad er det, jeg dør til? Hvad er det, jeg skulle da? Hvor? Jeg døde til Nate, der ikke var der. Ja, du er. Nå, der kommer en der også. Og der står også okay. Hvad sker der? Jeg er armløs. Der er det altså voldsomt, for jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker. Du hører mig hellere åbne det der, så nakker jeg kyllingen. Bare en SMG. Okay, og jeg fik en... Fuck af. Jeg fik en lille shotgun af den her. Skal du gøre splashen? Jeg holder allerede 6 splashes. Det gør jeg også. Jeg tager 12 splashes med. Ja, det er bedre. Crack. Knock. Crack. Jeg brugte bare mine rocks. Første. Kommer den hold, kommer den hold. Bare lige. Det plejer jeg at gøre. Altså, hvordan er ham ikke død? Jeg tror, der kommer en hold mere. Han død. Altså, jeg tror, der kommer to hold. Og så er der en Claus, der er sur også. Jeg kan ikke stå spørgsmål. Jeg kan ikke holde dem. Jeg kan ikke smide min... Okay. Det kan jeg også gøre. Jeg kan også smide min... Nate Longshow under rocket. De er nede på mig. Er der så mange? Gravison er virkelig low. Ja, men der er sådan en arver her. Der er nogle par afstande, så holder jeg bunden også. Det er forfærdeligt, det her. Men jeg kan ikke høre noget på grund af Claus. Nej, jeg kan heller ikke. Jeg overvejer, at det var smut. Crack. Jeg skulle ikke bare, at man vægte din head. Nice. Oh my fucking god, det er skuffet lige nu. Nå, lad os... Jeg synes, det har været de sidste på dag. Ja, det er rent nok, men det er altså virkelig... Ja. Ja, men jeg ved ikke, hvad der sker. Død. Nice. Jeg er ikke blevet skudt, altså, hvad? Nu er det bare andre, der står på afstand og skyder også. Det er så fedt, det her. Ej, er de søde at stoppe? De står op på en bakke. De står helt derop. Står på... Jamen, der står også nogen mod nord at skyde på os. Ja, nu stopper det. Der er en kyling. Der er lys. Jeg vil ikke lige, at jeg skulle få det op bedre, end det, jeg har. Men altså... Så meget videre. Jep. Han er vundet. Der kører en bil sød. Der er en inde i min boks. Yes. Han er der var en gang. Jeg har ikke lavet skud noget. Der er en til. Ja, hvad fanden ser der? De er ikke på hold sammen, dem der. Nej, jeg har ikke skud noget. Ej, nu troller I også. Ej, det gør det ikke. Der sidder de jo fint. Bare du wall. Der er sådan en der, under dig. Og der er også nogen derovre. Jamen, det er jo bare... Altså... Ej, det her spil, hvad fanden sker der? Men der er kun 8 land i live, hvor fandt jeg overalt? Du sweater bare så meget nu. Jeg er fuldt hukket, som gør, ikke? Ja, han skulle lige crack den også. Du troller mig! Min armor wall place! Ej, jeg gider ikke! Ej, jeg gider ikke! Jamen det... Jeg har lært... Altså, det var da man stod og holdt ved respawn-vanen før os. Men jeg gider ikke, altså... Jamen jeg forstår simpelthen ikke, hvad der sker. Det er ligesom om, at det føles som om, at der er flere spillere i live, end der er. Fordi man bliver laser på tre vinkler hele tiden. Det var faktisk på en anden kylling. Den der er item shop. Ja, eller robotkyllingen. Robotkyllingen, det er jo ikke så meget en kylling. Det er sgu da... What? Det er da en kylling. Næh. På rigtig mange steroider. Ja. Yeah. Det er sådan alle kyllinger, der kommer til at sidde om 5 år. Jeg lige nu. Hvad du? Ja. Ja, det er måske også... Ja, det er rigtig nok. Hvorfor har jeg lige... Jeg har lige fundet en flærgård i en kiste. Den havde et skud i. Jamen, så, altså, så er det heller ikke noget, der går vores vej. What? Okay, den her flere gunner fuld uses. Super. Ja. Jeg samler mig lige en her kyllinger. Nej, lad nu lige være. Jeg er lige ved at samle flere venner. Fordan. Så er der fest. Jeg ved, om de kan komme over vandet, egentlig. Jeg ved ikke, om de kan. De kommer vel på et tidspunkt. De drukner. Ja, de svømmer. Nej, de drukner.
Der er folk, fejler derinde. Åh, oh, nice. Ingenting. Nej, tog du guldlæsmagi? Han havde ikke nogen guldlæsmagi. Nej. Det var Gunners. Så den gider du okay alligevel. Bare rolig. Der er sådan en gosselig juice her. Det er lige dig. Kæmpe meget Gunners. Hvor er kyllingerne blevet af? Jamen, de er døde. De sover nu. What? Okay. Så jeg skulle bygge en bro til dem. Yep, helt sikkert. Noteret. Kan du ikke lige købe en blå SMG til mig? Jo. Nu hvor du har taget min guld. Jeg har ikke guld til det. Jeg har 0. Jeg brugte jeg ved ikke, om jeg tager. Jeg har ikke nogen guld SMG, så det er simpelthen, hvad du snakker om. Det... Nej. Ser den her måske guld ud? Den er faktisk gul. Den er nu en pink. No mind. Efter farve, åbenbart. Nej, det er klart. Det skal også skænde. Okay, der er en lille krave. Se, værsgo. Det er jo bedre end min grønne, skal du tænke på. Yeah. Det er meget en god teammate, der. Der er skattekort også. Ja. Så kan du få en Uzi SMG. Frag over. Over altså, 1 HP. Ja, ham er på mod. Auer knocked. Åh. Oh. Føles godt. For mig. Ja, ja. Jeg holder den bare lige. Åh, oh, det var ikke. Jeg kan hoppe ind i boksen der. Åh! Det er SMG spiller. Nice. Jeg skulle gøre overlede det der. Men super. Tag det med. Nice. Super. Badu-ba-du-ba-du-ba-du-ba-du-ba. AGNP. Jeg har en guld en, men der er skud i, så er det faktisk heller der. Oh, cracked en. Jeg er væk to. Jeg er væk. En død. Død. Nice. Jeg havde væk på dem, og de... Ej, det var... Min nades var gode der. Det var lige mig. Det, ikke nogen kills på den, men assist. Splashes, ja. Jo, der... Ej, det er kun noget SMG, du har. Jeg tager har du den? Der ligger en splash, ligger alt op. Nå, okay, jeg har lige taget en masse bær. 122. Nå, ja. Jamen, jeg har lige brug for at komme lidt med på down. Jeg har minis og to splashes. Jeg tror, de andre to, de står hernede. Og har du rocket, så vil jeg gerne have dem med, nemlig. Er sådan noget? Ja, det er det. Han er low. 1 HP. Det er fint. Okay, selv det her game, det var også kæmpe skuffet. Altså... Hvorfor den her uge mere skuffet end Spider-Man uge? Jeg ved ikke. Har jeg bare så mange konstant. Det er jo helt vildt, at der bare sat spawnet op på guld SMG og... Jamen, det er der ikke engang. Jo, der er selvfølgelig de her kyllinger. Det er der problemet. Det er mere bare third parties på third party på third party. Og folk, der sidder og bokser op og gemmer sig og sprayer og... Yeah, true. Se mig før lidt. Ah, det er lidt oppe i vagt, det vil jeg sige. Oh, fucking hell, der er nogen stor sniper mig. Kom, Spider-Man på mig. Det er lige det! Den døde lige. Den døde! 69! Oh. Den er lort, den her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den. Jeg tænkte, at jeg skulle have en shotgun. Det har været hovedet på folk. Og nu har jeg købt den. Så må jeg jo... Jeg er næsten nødt til at stikke en kort bombe der. Yeah! Det er da sgu ikke sjovt, det er. Nå, det er bare bombe. Oh, fuck, har de væk på en? Ja. Den ene er et liv. Oh, bah! Hvad gør han på den måde? Hvad gør han hen? Okay. Det er ham fra før. Ham der snipede mig. Mm. Kan I bygge, eller hvad? Jeg står fast i en fucking høstak. Men når du nok en? Ja. Oh. Det er flyvet bare ud. Har du flest flashes? Nope. Jeg kan godt køre. Hildelig. Knocket. Nice. Han ramte et liv skud på mig. Det var nice. Det var ham fra før, der prøvede at snipe mig. Det var mig, det ikke hans mate, vi fandt. Ja, jeg er glad, jeg var ikke på den. Hvad mener du? Eller jeg mener, hvad siger du? Ja, men det er jo ikke en kyling. Men en karve. True. Op til den. Hvem fanden sgu? Var det en kyling? Hej! Jeg tænker, hvad fanden, hvad rammer mig? Hvad sker der? Der
hvorfor der Spider-Man over vest. 14 på en, 2 gange 14 på en, der sidder i busken over. Jeg tror, det er Sonum. Han tror, jeg hacker. Her er to. Han er buffet. Det var duen. Meget low. 40 ved på den ene. Ja. Død. Nice. What the fuck? Oh my god. Åh, Dan, jeg kører fall damage. Jeg kan ikke bygge. Ej, jeg er død. Jeg er død. 100 på ham. Nej. Oh my god. Jeg havde ikke reloadet. Og det er derfor, du lige skal reload, inden du hopper i hovedet på folk. Jamen, no. Høj, hov. Ja, det skal det, jeg glemt. Men kom lige op, jeg vil gerne have skubbe ham. Giver den ikke knockback til andre også? Jo, okay. Men han så ikke fall damage. Jo, han gør så. Gør han ikke? Gør han det ikke, nej. What? Hvad er det for en regel? Eller hvad, hvad? Gør han det? Det tror jeg da. Får man ikke sådan en effekt? Nej, det tror jeg. Nej. Det tror jeg ikke. Raiders. Jeg fanger mig selv, jeg stod der. Sideline, der fucked up. Jeg prøver overhovedet ikke. Skyder lige. Sådan, tak. Jeg vil se, om jeg kunne sådan ramme dig i luft, og så du mistede din Spider-Man og døde fall damage. Så glemte jeg crouch. Du var ikke at vise skyld sidst. Ej, det var det ikke. Det er derfor, jeg skal ikke bruge det våben her. Det er pisfarligt.